har valgt, at det er Sara Lillerup Boucher, der skal vinde for min mands. Ja. Og Sara, der kommer lige over til dig her. Hvis du vil holde den her, der skal vi tage stille. Så stiller jeg den op her. Sådan der. Sara Lillerup Boucher har med min mands elskerinde skrevet en vaskeægte page-turner. Når man som læser først er inde i hovedpersonen Susannes univers, må man bare læse videre. Susanne er netop flyttet til Frankrig, og det er meningen, at hendes mand Karl skal komme ned til hende, så de kan nyde deres otium under varme himmelstrøg. Da Susanne får besked om, at Karl er død på Molsfærgen, er det ikke dødsfaldet, der chokerer hende mest, men tanken om, hvad Karl overhovedet lavede på den færge. Og da hun så finder ud af, at Karl har løjet for sine kolleger, og de heller ikke ved, hvorfor Karl er på Molsfærgen, så går tankemylderet for alvor i gang for den sårbare kvinde. For er Karl overhovedet den mand, Susanne troede, han var? Jagten på sandheden går ind, og den fører Susanne ind i sindens mange kringelkroge og drager læseren på en gådefuld rejse fyldt med hemmeligheder, løgne, erindring og en udforskning af den menneskelige psyke, der er svært at give slip på. Sara Linderoth Boucher har med min mands elskerinde for tredje gang glædet sine læsere og juryen til Karin Michaelis-prisen. Udover at plottet er skruet gribende og overraskende sammen, formår Sara at skrive i et smukt sprog med beskrivelser, der får læseren til at føle, at man selv er i sommerhus på Mols eller på en aftenskole i København. Selv den dårlige automatkaffe kan man smage. Din evne til at være en intellektuel forfatter, samtidig med at du skriver en gribende fortælling med et spændende plot, er meget prisværdig, og vi vil hermed gerne sige dig hjerteligt tillykke med Karin Michaelis-prisen.